Når man har uploadet sine dokumenter til ClearDocs, og man i sine resultater kan se, at nogle af ens entiteter her faktisk er det samme navn, men de måske er blevet inddelt i flere entiteter, så kan man faktisk gøre det, at man kan gruppere dem sammen. Hvis nu for eksempel man skal pseudonymisere, og man skal sørge for, at de har den samme erstatning hele vejen igennem. Og jeg vil her vise jer, hvordan I kan gøre det. Som I kan se herovre i min menu til højre, så har ClearDocs fundet navnet Anne Berg Mansfeldt, men der har måske været nogle stavefejl, og nogle gange står det med en bindestreg bagved, og derfor har ClearDocs fejlagtigt identificeret det som forskellige navne. Men det er rigtig nemt for mig som bruger at gruppere dem, så når jeg begynder at anonymisere, jeg sørger for, at de får samme erstatning hele vejen igennem. Så det jeg kan gøre, det er faktisk, at jeg bare tager de enkelte entiteter her, og så drag, drop og grupperer dem. Og når jeg gør det, så kan I se, at tallet her også ændrer sig fra 3 til 4. Og hvis vi nu grupperer den her sammen, så vil det altså være 18 tilfælde af navnet Anne Berg. Og jeg kan også godt udvide den her, så I ligesom kan se, hvad det indeholder. Og nu hvis jeg går ind og siger ja tak til den her anonymisering, så sørger jeg altså for, at hendes navn får den samme erstatning hele vejen igennem et dokumentsamling. Så det er altså sådan, I nemt kan gå ind og gruppere entiteter i ClearDocs.